I Lukas evangeliet, det 24. kapitel, fra starten af, der står i de tre andre evangelier også tre øjenvidneberetninger fra nogen, der var der, nogen som oplevede det her. Der står sådan her, Lukas han skriver sådan her. Meget tidligt om morgenen, den første dag i ugen, kom kvinderne til graven med de vellugtende salver, som de havde tilberedt. De fandt stenen væltet bort fra graven, og når Markus han fortæller det her, så fortæller han, at kvinderne på vej ud til graven, de snakkede om, hvordan skal vi dog få den her sten væltet væk fra graven, fordi den er så stor og så tung. Men da de kom derud, står det her, der fandt de allerede stenen væltet bort fra graven. Og de gik derind, men de fandt ikke Herren Jesu legeme. Mens de stod og ikke vidste, hvad de skulle tro, var der med et foran dem to mænd i lysende klæder. Kvinderne blev forfærdede og bøjede sig med ansigtet mod jorden. Men mændene sagde til dem, hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Han er ikke her. Han er opstået. Han er ikke her. Han er opstået. Han er ikke her. Han er opstået. Amen. Husk, hvordan han talte til jer, mens han endnu var i Galilea og sagde, at menneskesynden skulle overgives i syndige menneskers hænder og korsfæstes og opstå på den tredje dag. Så huskede de hans ord. Og de vendte tilbage fra graven og fortalte alt dette til de 11 og alle de andre. Det var Maria Magdalena og Johanna og Maria Jakobs mor og de andre kvinder, som var sammen med dem. De sagde dette til apostlene, men det lød for dem som løs snak, og de troede ikke kvinderne. Dog rejste Peter sig og løb ud til graven, og da han bøjede sig ind, så han lindeklædet og ikke andet. Han gik så hjem forundret over, hvad der var sket. Amen. Det her er beretningen om Jesus, der står op, og påsken, den handler om Jesus. Den handler om Jesus, der stod op. Jesus, der døde på korset og opstod igen. Det er det, vi har sunget om igen og igen i de her sange, vi har sunget indtil nu. Og det er det, vi kommer til at synge om i de sange, som vi skal synge herefter. Jeg skal ikke sige ret meget i dag. Jeg skal bare sige en lille bitte smule. Jeg venter lige til, de er færdige med at snakke hernede, så kan I bedre høre, hvad jeg siger. Påsken, den handler om Jesus. Hvordan han døde på korset, og hvordan han opstod igen. Og uden den del, uden opstandelsen, så er alt det her, det er ingenting. Opstandelsen, det er punktummet, der skal sættes. I virkeligheden så er det ikke et punktum, i virkeligheden så er det sådan et kolon, fordi nu sker der noget nyt, og nu sker der... Men hvis ikke Jesus han var opstået, så var alt det, der var gået forud, så var det i bund og grund lige meget, for så havde det været tomme løfter, tomme ord og tomme tanker. Jesus, han var nødt til at opstå, for det var det, der var forudsagt, og det var det, han gjorde. Og det fantastiske ved kristendommen, det fantastiske ved Jesus, det er ikke, at det er en eller anden filosofi, der handler om, hvordan vi skal leve vores liv. Det er ikke, at det er nogle gode tanker om, hvordan vi er nogle gode mennesker, eller et eller andet. Det er, at på et helt bestemt tidspunkt i verdenshistorien, på et helt bestemt geografisk sted i verden, der greb Gud, som har skabt alle ting ind, for at lade sin frelsesplan udføre. Og den frelsesplan, den handlede om Jesus og om hans opstandelse. Og det er, jeg skal sige ret meget i dag, fordi det er en lovsangs- og opstandelsesfest, vi er gang i her. Så vil jeg gøre det, at jeg låner nogle af de smukkeste ord, der efter dem her er skrevet for udtryk betydningen af netop det, der er sket i dag. De her ord, de er næsten 200 år gamle, og lige om lidt, så skal vi synge dem sammen, alle sammen, i Grundtvigs salme, Hil dig, frelser og forsoner. En salme, der starter sådan her, Hil dig, frelser og forsoner, verden dig med tårne kroner. Du, det ser jeg har i sinde, rosenkrans om kors at vinde, giv dertil mig mod og held.
En salme, der begynder med hild dig, en lovprisning, en kongeværdig modtagelse, en lovprisning af den opstandne Kristus, før han overhovedet siger andet i den her salme Grundtvig, før vi overhovedet synger andet i den. Det er endda før noget som helst af forståelsen, nogen som helst af de detaljer, som han kommer til at fortælle ned igennem. Et valg om at lovprise, på trods af, som han siger her, at verden kroner Jesus med tårne, at verden ikke lovpriser den her Jesus, den her Kristus, den her Messias, den her frelser. Og netop fordi vi står alene med den i forhold til verden, så er det også grunden til bønnen her om at give mig mod til at tage beslutningen om at gøre det, og give mig held til at lykkes med det, for det er noget, som vi næsten ikke kan lykkes med, i hvert fald ikke i vores egen kraft. Og derfor har vi også brug for vidstheden om, at Gud han ser det, vi har i sinde. Han ser ikke kun vores gerninger, han ser ikke kun alle vores mislykkethed, han ser det, vi har i sinde, han ser hjertet bagved det. Hvad har dig hos Gud bedrøvet, starter det næste vers. Og hvad elskede du hos støvet, at du ville alt opgive for at holde os i live, os dig at meddele helt. Det her er begyndelsen på den historie, jeg nævnte før. Jesus, der er lige med Gud, han er Gud. Og han var med helt fra begyndelsen til at skabe en smuk, smuk, fantastisk god verden. Og alligevel, så kan han afkalde på alt det, på at være ligesom Gud. Fordi hvad? Fordi han elskede støvet. Fordi han elskede mennesker, dig og mig, højere end sin egen status, som lige med Gud. Hvis du læser Filipperbrevet, det andet kapitel, så kan du høre, at det her vers, Grundtvig, han har skrevet, det er i virkeligheden bare et ekko af Paulus smukke, smukke ord, der er der i det, der kaldes Kristus. Hymnen, gå hjem og læs den Filipperbrevet, det andet kapitel. Jeg tager den ikke her nu. Og det her, det fortsætter han de her toner videre i vers 3, når han siger, kærligheden, hjertegløden, stærkere var her end døden. Hellere giver du en tager, ene derfor dig behager korsets død i vores sted. Altså på grund af hans uendelig store kærlighed til støvet, til mennesker, så valgte han imod al logik at dø for vores skyld. Ikke en heroisk og smuk død, men en forbryders ydmygende død på et kors. Hvilken konge vil nogensinde vælge at dø for at tage straffen for sin undersåtters skyld? Hvilken hersker vil dø for at tage straffen for det, dem han regerede over, havde gjort? For det er os, der har formået at ødelægge Guds gode og smukke verden. En lille hvid løgn og selvretfærdiggjort handling af gangen. Og derfor når Grundtvig os og enhver anden i øvrigt, som møder Jesus, til et ak i fjerde vers. Ak, nu føler jeg til fulde hjertets hårdhed, hjertets kulde. Hvad udsprang af disse fjelle, navnet værd til at gengælde? Frelsermanden, din kærlighed. Det her ak, det er der, hvor vi indser, at trods alle vores gode tanker om os selv, alt det vi tror vi kan, så er det netop os selv, der får ødelagt det hele. Uanset at vi peger fingre af andre, synes at det er meget værre end os selv, og gør ting, som er meget slemmere. Og siger det for os selv, måske ikke højt, bare stille for os selv. Tænk, hvilket menneske, der kunne gøre sådan noget. Og alligevel så er sandheden, at det er blot et menneske, ligesom dig og mig. Et menneske, som er forledt af små, hvide løgne og selvretfærdighed, som kommer til os en efter en, og som leder os til et koldt og hårdt hjerte, der
for det allermeste har travlt med vores egne behov. Men tænk så midt i dette ark, netop ud af den her hårdhed og kulde, skriver Grundtvig her, så udspringer Guds kærlighed og nåde. Og den gælder for enhver, som tør gengælde, altså svare ja til det navn, til navnet Jesus. For der er et dog, som er større end det ak. Der er et dog, som er større end den hårdhed og den kulde. Og det er det, han skriver i vers 5, når han skriver, dog jeg tror, at dine vunder veludsprang til stort vidunder. Mægtigt til hver sten at vælte, til isbjerge selv at smelte, til at svætte hjertet rent. For ud af Jesu vunder og vunder, det er bare et gammelt dansk ord for sår. Ud af Jesu sår, de sår han fik på korset, der udspringer der en kilde. En mægtig kilde, så mægtig, at den kunne vælte stenen på påskedag, som vi læste lige før. Så varm, at den kan smelte vores iskolde hjerter. Og så vidunderlig, at den kan gøre vores plettede hjerter rene igen. Derfor beder jeg med tårer. Led den ind i mine årer. Floden, som kan klipper vælte. Floden, som kan isbjerg smelte. Som kan blodskyld tvætte af. Det ark i vers 4, og det dog i vers 5, det må føre os frem til en tårvedet bøn. Ak, hvis det står så galt til med mig, men der dog er en løsning på det, så beder jeg med tårer, lad mig få del i den løsning. Lad mig få lov til at få det. Lad mig blive koblet på den flod, der væltede stenen, som smeltede mit hjerte, og som kan give mig et rent hjerte. En bøn, som kommer fra det allerdybeste sted i os. Og Grundtvig siger videre her, du, som har dig selv mig givet. Lad i dig mig elske livet. Så for dig kun hjertet banker. Så kun du i mine tanker er den dybe sammenhæng. For med den dybe bøn, den tårvede bøn, vi bad lige før til ham om at lede floden ind i vores hjerter, om at lade ham vælte klippen til side, smelte vores iskolde hjerte og gøre det ren for enhver plet, som vi har fået sat på det. For sammen med den bøn, der kommer også en overgivelse, som er nødvendig. Guds nåde, den er så stor, at uanset hvad, der har plettet dit hjerte, uanset hvad det er for nogle små hvide løgne, du har fortalt dig selv og andre, hey, det har vi alle sammen, det har jeg også. Uanset hvad det er for nogle små selvretfærdiggjorte gerninger, vi har fået gjort, som vi godt kan retfærdiggøre over for os selv i et svagt øjeblik, men hvis vi tænker nærmere over det, godt ved, at det ikke er helt okay. Og igen, dem har vi alle sammen. Dem har jeg også, og dem har du også. Men Guds nåde er så stor, at uanset hvad det er, så kan han rense det, der var plettet. Han kan gøre det rent igen. Uanset hvem du er, så kan du komme til ham. Uanset hvad du har oplevet, hvad du har gjort, eller hvad der er gjort mod dig, så kan du komme til ham. Men du kan ikke køre den hjem resten af livet, kun på det held, vi snakkede om i starten. Den mægtige flod, der nu er lidt ind i dine årer, når du tager imod det her. Den forandrer alt, og den giver liv. Men det betyder også, at de ting, du hang fast i for at leve før, de ting, du holdt fast i, bare for at komme igennem dagen, de må nu skubbes til side, så det nu er ham, du holder fast i, for overhovedet at leve. Og alt, hvad du ser, som er i modsætning til det, i modsætning til ham,
Det må i virkeligheden skubbes væk i overgivelsen til ham. Det lyder hårdt, ja, på nogle måder. Men sammen med den overgivelse, der kommer der også et kæmpe, kæmpe, kæmpe løfte. For skønt jeg må som blomsten visne, skønt min hånd og barm må isne. Du, jeg tror, kan det så mage, at jeg døden ej skal smage, for du betalte syndens sold. Det eneste, du kan vide med sikkerhed her i livet, det er, at en dag, så skal du visne og dø som blomsten. Men med troen på ham, kommer der et kæmpe løfte. Et løfte om, at den død, det ikke bliver den endelige død. For den skyld, som du og jeg havde gjort, som skulle have medført døden, det han siger, når han snakker om syndens sold. Sold, det er et gammelt ord for løn. Syndens løn af døden, står der her i Bibelen. Den skyld, vi har gjort, den skulle medføre døden. Og uden Jesu værk på korset her i påsken, så bliver den død konsekvensen. En død, som indebærer en evig afbetaling på den gæld, som du har skabt med dine handlinger, og som du aldrig kan afdrage. Men for enhver, som vælger at overgive sig til troen på det, vi synger om her, på det, der skete her i påsken, så er den løn betalt en gang for alle af Jesus. Det siger jeg bare lige igen. Så er den løn betalt en gang for alle af Jesus. Kan du tåle at høre det igen? Så er den løn en gang for alle betalt af Jesus. Det er frelsen. Og Grundtvig, han slutter i 9. vers med et kæmpe ja, jeg tror på korsets gåde. Gør det, frelser af din nåde. Stå mig bi, når fjenden frister. Ræk mig hånd, når øjet brister. Sig, vi går til paradis. Det her kæmpe ja, som Grundtvig giver, som jeg håber så inderligt i mit hjerte, at du giver os til Jesus, til korsets gåde, til troen på ham. Det her ja, det er adgangsbilletten til Guds rige og til hans løfte, som vi snakkede om lige før. Det er ja'et til at tro på det, der skete på det kors og på opstandelsen for 2000 år siden, selvom det er absolut en kæmpe uforståelig gåde. Og det minder os samtidig om, at vi ingen ære kan tage for den proces. Vi giver blot et ja. Et ja tak. Jeg tager imod din frelse, Jesus. Men frelsen kommer ikke til os på grund af vores gerninger, eller vores godhed, den vi er, eller alle de gode ting, vi har gjort. Den kommer til os ene og alene på baggrund af hans store nåde. En nåde, der hjælper dig i dag, når du fristes til at falde tilbage til de små hvide løgne og selvretfærdiggjorte handlinger. Det er noget, der kommer til at hjælpe dig, hver gang tårerne triller i fortvivlelse, og du ikke ved længere, hvad du skal gøre. Og så er det den noget, der rækker helt om på den anden side af døden og lover os et evigt liv med Gud. Og når vi synger den her salme nu, og I må gerne rejse dig op. Jeg tror godt, vi kan holde til at stå op og synge den her sang. Når vi synger den her salme, så læg mærke til, hvor helt fantastisk smukt Grundtvig, han gengiver det her håb hele vejen igennem salmen. Hvordan Gud greb ind et helt bestemt og konkret tid og sted i historien. Hvordan betydningen for os er i netop den indgriben. Om smerten, der følger med livet her på jorden, men også om den kæmpe udfrielse, der finder sted lige nu og for evigt på grund af det, Jesus han har gjort. Og på overgivelsen til troen
som Grundtvig, han slutter af med. Men mere end bare lægge mærke til det, så lad Grundtvigs ord blive dine egne ord. Lad lovprisningen i starten, hyldesten til den evige konge, blive din hyldest til den evige konge. Lad smerten undervejs blive dit hjertes længsel. For den situation og den smerte, du selv står i, til ham, som kan løse dig ud af den smerte. Og lad overgivelsen til sidst blive din overgivelse til ham, som siger, vi går til paradis. For de her ord, som vi skal synge nu, de er til alle mennesker, der tør imod dem, tør tage imod dem, og tør sige ja til troen på korsets gåde. Amen.